Hej sammen og velkommen til den her video. Jeg er i sommerhus lige nu, og jeg skal ned til Logisk Aften, tror jeg noget det hedder. Og jeg har tænkt mig at vise jer det. Så vi skal simpelthen afsted. Og så hvis der er nogen af jer, der følger mig og kommer derover, så er jeg bare chancen for at møde mig. Så hvis I gør det, så er jeg bare heldig. Vi mødes derhen, når I er der. Ja, min lillebror skal også med, så I kan møde os begge to. Men vi ser mit sommerhus. Det er det her. Vi har en lille båd. Og så kan vi gå herover. Og så er en køkken her. Men det, jeg er mest glad for, det er, men når jeg kommer til at filme, så skal I bare vide, så er det helt mørkt. Fordi det starter klokken 7. Og hvad er den lige nu? Lad mig lige tjekke på et eller andet. Så jeg har iPad. Lige nu er den 18:08. Okay, I kan bare se her. 18:08. Så springer jeg lige over og spørger min mor, hvornår vi skal afsted. Vi skal afsted nu. Mor, hvornår skal vi afsted? Vi skal gøre os klar, og så er vi der. Så I kommer til snart til at kunne møde os. Så det bliver fedt. Så ja, så kan I lige skrive noget i kommentarfeltet, hvad jeg skal prøve at lave derovre. Og jeg skal også prøve at lave en challenge, så I tror på det. Om jeg bliver forskrækket. Fordi det er midt om aftenen og sådan noget. Så det bliver lidt slemt. Men jeg tror, jeg bliver bange for noget derovre. Hvis der er nogen af mine fans, der er derovre, så vil I bare komme. Men det hedder Logisk Aften. Og så kan I lige scanne den her. Så kan I lige, dem som kigger med, kan scanne den her, hvis I også skal med til Logisk Aften. Så kan I lige scanne den her. Så kan I nemlig få et spin. Og så kan I se, hvad for ting I har fået gratis. Altså jeg var den gratis muffin. I må gerne få den. Altså bare det er en af mine følgere. Så hvis I ikke følger mig, så må I ikke. Men jeg har også en TikTok-kanal, så I kan bare gå ind og følge mig der. Jeg hedder det samme som på YouTube. Men det er lige meget. Men prøv lige at kigge det her trick. Ved I hvad det her det er? Det her. Ja. Hvad det er? Det ved jeg. Ved du det? Nej, så tager lige en. Ja, vi skal lige vise dem, som følger med. Den her ting, den er i den her pakke. Der er mange i. Der er virkelig mange. Man kan bruge den næsten sådan 4 dage. Og det, jeg har hørt, det er noget, man kan spise, og man skal gøre det her. Gør det ikke den? Nej, du skal bare byde den. Og så tager man den sådan her. Og så skal man åbne. Ja, jeg kunne åbne den. Er der noget inde i? Wow. Der er det her inde i. Kan man spise det? Skal jeg prøve? Ja, prøv. Okay. Og det smager faktisk godt. Så lige her. Altså, nu prøver jeg. Du skal åbne. Sådan der. Godt, det er godt det her. Altså, man kan åbne på mange andre måder. Men det her, det er den bedste måde. Kig, jeg åbner. Og så kommer der nemlig den der ting. Nej. Yes, den er stadig på bordet. Her er den. Min er også her. Er du klar? Nej. Godt. 3, 2, 1. Hvad Det er faktisk god. Spis den først. Okay. Kender I myten om Gurli Gris? Altså den er syg. Jeg har ikke set den her myte. Med Og Gurli Gurli Gris. Gris, hun har bændt fast i værtshus. En eller anden seng. Og der er født sig en ny Gurli Gris. Ja, født en ny Gurli Gris.
Og den rigtige gurli er stadigvæk i sengen derhjemme. Ja, men det kan jeg ikke se. Det er ikke rigtigt. Fake! Men hallo, har du set, hvis du kigger ind på Google, er det faktisk rigtigt? Ja, inden på Google, så er det rigtigt, men det er bare for at prank os. Nej, jeg er ikke inde på Google. Men I kan se videoen inde på YouTube. Men det er sådan meget... Altså, jeg ved ikke, hvad det hedder. Det var myten om gris. Ja. Det er bare det, skal I søge på. Har du tabt min, og jeg kan ikke finde den igen. Der er ikke gjort der noget. Det er sådan, han gør. Så nåede den. Du har nået dem. Er den? Er den? Ja. Man skal bare gøre sådan. Ja, den er helt perfekt. Se. Okay, det er godt. Chili brød. Med alle dem her. Hallo, det er alt for mange. Nej. Bare tag en. Ej, det er skræmt. Altså, jeg har faktisk... Hallo, jeg troede lige, fordi vi har spist så mange, så lå den her sådan her. Men det er bare skrald, fordi man åbner dem. Ja, det er fordi, man går sådan her. Ja. Og så er det der 2 af dem på begge sider, så det går 2 af. Ja. Så skal man også gøre det her. Kender I den magitrik, hvor man tager en cigaret og putter den om bagved? Og se her, cigaret, den er væk. Og så tager cigaretten også med os. Det er fordi, de sætter tape rundt om bagved. Tape rundt om. Men vi begynder at gå lige om lidt, og så skal vi bare afsted. Så jeg tror, at vi går nu. Så kan I se, det her det er udenfor, hvordan det ser ud lige nu. Og lige nu blæser det, og det er meget dårligt vejr udenfor lige nu. Det er ikke så godt. Okay, jeg faldt lige over sofaen. Men vi håber, det er godt vejr, når vi er der. Jeg aner det ikke. Det skal nok blive godt. Nu er vi i gang med at tage tøj på. Nu skal jeg lige have min jakke på. Og så skal det nok blive godt. Okay, så jeg har også lige proppet nogle af dem der i min jakke. Så jeg har dem her i min jakke. Han mener, han har proppet... Nej, jeg kan ikke vise den. Han mener, han har proppet dem her i sin jakke. jakke. Ja, mange af dem i min jakke. Og den er dejligt varm, den her jakke. Så lige har en sko på. Altså, jeg gemmer også nogle i min. No, hvor min Nike kicks. Så nu skal vi afsted. Og det kommer til at gå godt. Virkelig godt. Okay, her er det lidt mørke. Skal afsted. Altså se mig, lige hvad jeg ikke lader. Her har jeg mit kamera, som jeg snart kommer til at bruge. Det er meget godt. Min mor skal lige lave det, fordi den er lidt sløret. Men nu prøver jeg at gå udenfor. Pow, det er mørkt. Sygt. Jeg går ind igen. Jeg skal lige vente til min lille bror kommer. Ham som I så lige før. Og ja, jeg er i sommerhus, ligesom jeg sagde før. Det er virkelig godt. Okay, den her plante, den ser meget mærkelig ud. Den stritter. Jeg har lige prøvet at kigge, den kommer helt herned til. Den er virkelig fed. Men I kan se, når jeg kommer derover i næste klip. Hej.